Sånn skal det være. Bom, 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 bom. Dun, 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 dun. Ja. Du, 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 du. Hej. Jeg er lige i gang med at komponere. Altså, det vil sige, at jeg er ved at finde på noget musik. Og når jeg så har fundet på, hvordan musikken skal være, så skriver jeg det ned på noder. Noder, det er jo i virkeligheden sådan en hel masse små, sorte prikker, som man så skriver ned på nogle streger. Og så hvis der er nogle musikere, der ser det, så kan de spille det er musik, som jeg har fundet på. Er det ikke smart? Og hvis der er en dirigent, som ser sådan nogle noder af, så kan han høre musikken ind i hovedet. Hov, det var færgen. Er klokken så mange nu? Nå, men det kunne også være, at man skulle tage sig en lille sejltur. Men altså først, når jeg er færdig med den her sang. Der var den igen. Så. Bum, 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 bada. Men hvad for et instrument skal nu spille den her lille melodi? Skulle det måtte være en lille violin, der skulle spille den her melodi? Er det i virkeligheden en lille violinmelodi, jeg er ved at lave? Hvordan vil det lyde? Nej, ikke helt vel? Nej, det skal det ikke. Så kunne det selvfølgelig være, det kunne være, det var trompeten, der skulle spille den her melodi. Hvordan ville det lyde? Det skulle du vist heller ikke lide. Nå, jamen, hvad kunne det så være? Oh, der var færgen igen. Det var da underligt. Den kan da ikke være på vej ud igen allerede. Nej, det er slet ikke færgen. Det er et musikinstrument. Måske er det sådan en fagot her. Er det mon det? Ja, det er en fagot. Det er jo et fantastisk instrument. Det kunne være, at det var sådan en fagot her, der skulle spille min lille melodi. Det tror jeg, det er. Det vil garanteret lyde godt. Så tror jeg, jeg kalder sangen Dyt Bot Fagot. Ja. Så er den færdig. Nu må vi have noget kaffe. Velkommen ved klaveret. Det her, der bliver jongleret med toner om med sang dagen lang. Huset her er herligt, der sker noget ganske særligt. For hver dag får vi gæster, og det er et orkester med 100 instrumenter på en gang. Velkommen her i huset, det er her man mærker suset, hver gang de spiller på et instrument. Jeg må lige skaffe en lille fin kop kaffe til koen og chimpansen, før jeg skal ned til Hansen, for det er nemlig ham, der er dirigent. Hov, musik, hør de fagotten igen? Sådan en fagot, det er et fantastisk instrument. Det kan også være, der står noget i min store musikbog om fagotten. Der står jo noget om næsten alle musikinstrumenter. Lad mig se en gang. Ah, der står garanteret også noget om fagotten. Freddy Frækfløjte? Nej. Kirkeorgel? Nej. Jo, fagot. Fagotten er lavet af træ og kan spille meget dybe toner. Den blev opfundet af Africano degli Albanesi for næsten 500 år siden, nemlig i 1539. Der findes også en meget dyb fagot, som hedder en kontrafagot. Nå, der kan man bare se. Kan vide, hvordan man så skifter toner? Det er måske med de her klapper her.
egentlig meget sjov. Men der er garanteret nogen nede i Hansens Orkester, som er endnu bedre til at spille på fagot end mig. Så kunne jeg jo tage min nye fagot-sang med derned. Dyt bot fagot, og høre om der er nogen, der har lyst til at være med til at spille den. Det tror jeg lige, jeg gør. Vi ses lidt senere. Hej musik. Hej Hansen. Sig mig, er det ikke utroligt at tænke på, at der er en komponist, der har siddet og komponeret og skrevet alle de noder, som orkestret lige spillede? Jo, og her, der har jeg alle noderne, som komponisten har skrevet. Og jeg kan for eksempel se, at her, der spiller oboen-melodien. Okay. Og her, der kan jeg se, at det er violinerne, der skal spille melodien. Her kan jeg se, at fløjterne, oboerne og klarinetterne spiller melodien på én gang. Det er da fantastisk. Ja, det er simpelthen bare det. Er det måske dyt bot for godt? Dyt bot for godt? Ja, det er simpelthen bare dyt bot for godt. Og se her, så har fagotten melodien til allersidst, for det er jo egentlig dens melodi. Okay. Nu skal du bare høre.
Det er fagottemagot. Orkester, ses vi efter pausen. Mit dejlige symfoniorkester. Vil du bare sidde, når jeg kommer lige om lidt? Ole Christian, hvornår så du første gang en fagot? Jeg så en fagot første gang hos min farfar. Og det var en lidt hyggelig historie det der, for min farfar han satt på toalettet og spilte fagot. For min farmor kunne ikke lide lyden så godt, så da satt han der oppe på toalettet og spilte fagot. Og så fikk jeg lov til å sitte der inne og høre og spise slik og lese Anders And. Men jeg begynte ikke å spille fagot før jeg var 13. Hvor var det hen? Det var i Norge. Du kommer fra Norge? Ja. Okay. Axel, hvornår så du første gang en fagot? Ja, det var i fjernsynet, da jeg var en 12 år. Og så spurgte min musiklærer, om jeg havde lyst til at spille obo. Og så sagde jeg, det havde jeg ikke, men jeg havde lyst til at spille fagot. Hvorfor det? Ja, det ved jeg ikke. Det var nærmest bare, jeg havde set den, og så synes jeg, den så spændende ud. Og det var mere det der med, at den så spændende ud, end at jeg vidste jo ikke rigtigt, hvordan den lød. Men den så flot ud, ja. Og så havde jeg lyst til det. Jeg har altid tænkt på det der blad, man blæser ind i. Ja. Hvordan fungerer det egentlig? Altså, det er jo to bambuspinde, der er bundet sammen. Vi kalder det et rør, og så... Så kan det sige sådan. Så man kan faktisk nærmest spille melodier bare på mundstykket? Ja, det kan man godt, altså. Wow. Ja. Hvad så, når man sætter den på, så kommer der så hele rørets lyd også? Ja, og den er jo meget lang, så det bliver en meget dyb tone. Og det er fordi, det er to forskellige fagotter, de der. Det er en kontrafagot. Ja, det er... Ja. Og den almindelige, eller den lille fagot, den kan så spille højere op. Ja, den klinger anderledes. Okay, så prøv at spille den allerhøjeste tone, du kan. Og den allerdybeste. Man kan faktisk få de der fagotter til at lyde som mange forskellige ting, kan man ikke det? Jo. Hvad med en fiskekutter for eksempel? En fiskekutter. Okay. Hvad med et presluftspor? Et trykluftspor. Det er fantastiske instrumenter, sådan nogle fagotter. Og faktisk så var jeg i gang med at skrive et stykke musik. Lidt tidligere med sådan en lille melodi, der siger bum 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 bum. Jeg tænkte på, om man kunne spille den på fagot og kontrafagot. Tror I, man kan det? Okay, det kan vi da prøve. Men så kunne jeg nemlig godt tænke mig på at høre, hvordan den lød, hvis man spillede den der melodi både på fagot og kontrafagot på én gang. Kan I se? Sådan. Skal vi prøve? Så tæller jeg til 4. 1, 2, 3, 4. Jeg er en helt almindelig smadder, dejlig, særlig, kærlig, herlig, fin fagot. Min far er konge i fagotland, og vi bor på verdens allerstørste slot. Det siger dyt, det siger bot. Når man spiller på en lille fin fagot, så siger det dyt. Ja, det siger bot. Fagot. Min far er konge med en krone. Han er stor som en kanon. Det lyder flot. Når han spiller med sin dybe stemme, for han er en kontrafagot. Det siger dyt. Det siger bot. Men jeg er stadigvæk en lille fin fagot. Og så jeg siger dyt. Ja, jeg siger bot. Fagot. Når jeg bliver stor, så vil jeg være som min far. For når fagotter de bliver voksne, bliver stemmen dybere. Så vil jeg sidde på en trone med en krone, som kong kontrafagot. Det siger dyt. Det siger bot. Ja, så vil jeg være kong kontrafagot. Og sige dyt. Og sige bot. Kontrafagot. Thank you.
siger dyt, det siger bold. Det er så ved at være kom kontra fagot. Bare sige dyt, bare sige bold. Det er kontra fagot. Bare sige dyt, jeg siger bold. Det er kontra fagot. Nå, nu må vi til pause. Tak skal I have. Okay, vi ses. Skal vi så ikke gå ned i kælderen, ned til Beethoven og Mozart og Bach? Jo, altså komponisterne. Ja, lad os komme derned. Er de der? Dyt bort for godt. Mozarts indianerfjer er flot. Indianer? Jamen, er indianer og skyde med bue og pil? Øv. Jeg har jo ikke nogen bue. Det skal ikke være sådan en violinbue her. Det skal være en rigtig flitsbue, ligesom en indianer. Åh, det er dejligt. En herlig dag. Lige en dag til at spille på ål. Ja, jeg må lige hente mit ål. Indianer, ja, indianer. Åh, oh, der kommer nogen. Jeg gemmer mig. Ja, sådan. Og så... Hvad var det? Goddag, Bach. Goddag, Beethoven. Sig mig, jeg syntes lige, jeg så en indianer. Hvad? Indianer! Nå, bananer! Ja, nu skal jeg hente de bananer. Hov, hvad var det? Hvem er det, der skubber til mit ål? Undskyld, Bach. Det var bare mig. Det må du straks holde op med, for jeg er nemlig ved at komponere noget vigtigt musik for ål. Ja, hør selv. Og den kender jeg godt. Der var engang en abbe og et boede i en skov. Denne sang handler ikke om nogen abbe. Hvad siger I? Er her en abbe? Så er det vel den, der skal have bananen. Hvor er den? Her er ikke nogen abbe. Hvad? Nå, du siger, den er over i vores skabe. Nu skal jeg kigge efter den. Sig mig, Mozart. Ja, de dig, der render rundt og leger indianer. Ja. Jeg kan altså ikke finde den abe. Hvem vil have bananen? Vil du, Bak? Nej, tak. Jeg vil bare have ro. Nå, vil du have to? Jamen, så var det da utrolig heldigt, at jeg faktisk købte to bananer. Nej, lad mig være. Vil du nu have en pære? Nå, ja. Så, Bak, lad os nu slutte fred. Ja, jeg skal nok lade være med at skubbe mere til dit ål. Ja, så kan jeg jo spille til vores sang. Yeah. Ja. Nå. Vi er komponister, vi har skrevet lidt af hvert. Noget er let at spille, noget er svært. Og kan du lide musikken, må du gerne sige tak til Beethoven, Mozart og Bach. Do re mi fa so, do re mi fa so, do re mi fa so, re mi do. Nu er jeg fagottet mig op til mig selv. Kan vide, om Hansen kan en god fagott historie i dag. Den her musik lyder jo fuldstændig som et eventyr. Er der ikke en historie, der passer til den? Jo, der er der mange. Jeg kan for eksempel en om dengang, jeg var gartner. Har du været gartner? Ja, det har jeg da. Det var engang, jeg arbejdede i en gammel have med mange store træer og fine blomster. Nå, hør her. Sommerdag. En stille vind fik træens blade til at rasle.
høre klarinetten. Det er en sommerfugl, som svæver rundt i haven. Sommerfuglen satte sig på en blomst. Men lige midt fløj den op. Lige op i solens stråler. Jeg gik i haven med min spade og nød syget af sommerfuglen. Pludselig så fik jeg øje på en stor grøn krabat. Det er kontrafagotten. Hvem der bare var en sommerfugl, tænkte kålormen. Så kunne man flyve op mod himlen og solen. Pludselig begyndte jeg at vrimle med sommerfugle. De virvlede rundt om kålormen. Alle sammen væk igen, undtagen en, som blev tilbage. Dag, sommerfugl, sagde kålormen. Dag, kålormen, svarede sommerfuglen. Kære sommerfugl, hvor er du dog smuk. Hvor vil jeg gerne være som dig. Vil du det, svarede sommerfuglen. Jamen, så skal du bare spinde dig en pude. Altså et lille hus, som du kan bo i. Skal jeg hjælpe dig? Ja tak, svarede kålormen. Og så spændte de to en puppe sammen. Sommerfuglen virvlede rundt om kålormen. Blev kålormen så spundet ind i puppen? Og der lå den hele efteråret og hele vinteren. Men den allerførste varme forårsdag, der gik der hul på puppen. Og ud kom der den fineste sommerfugl. Tænk, at sådan en grøn kålorm kan blive til en sommerfugl. Ja, ja. Det er ligesom når en gartner får et frø til at blive til en blomst. Ja, eller når et orkester får noderne til at blive til musik, og dirigenten så får musikken til at blive til en historie. Kære orkester, tusind tak for i dag. Vil du med op til mig? Ja. Okay, hvem kommer først? Uv, Ubo, vent på mig! Og Korpasula, du kommer altid først. Hej Mu og hej Sik. Tænk engang, det lykkedes at få fagotspilleren til at spille den der lille fagotmelodi, som jeg havde komponeret. Ja, Sigurd, er det ikke sjovt? Al den musik, vi spiller nede hos os, ja. Den er der komponister, der har siddet og komponeret til os. Ja. Men nu skal du ikke sætte dig alt
for godt til rette, fordi nu synes jeg, at du skal spille bas. Altså, vi skal vel spille vores godnatsang, skal vi ikke det? Det skal vi. Ja, det var godt. Det havde jeg også glædet mig til. Nu er solen gået i seng. Udenfor står natten på spring. Vi skal sove nu, vi skal hvile vores krop, for i morgen skal vi op. Natten stille sænker sig ned, alt er roligt, alt under fred. Vi skal sove nu, vi skal hvile vores krop, men i morgen står vi op. Til en dejlig dag med musik, kammerater, leg og lidt slik. Vi skal sove nu, vi skal hvile vores krop, nu er månen stået. Jeg skal ned til mig selv. Allerede? Ja. Nå. Godnat, Sivert. Godnat, Hansen. Og godnat med dig. Vi ses.